I dag finder vi Kong Keen og den mandlige elves hemmelige rum, hvor de opbevarer alle vores gode ting. Derudover er der over 50%, som ikke har trykket subscribe, så hvis du er blandt dem, så subscribe. Hej allesammen, og velkommen til. I dag, der spiller vi inde på Prank Wars igen, og siden sidst, så er der ikke sket særlig meget faktisk. Jeg livestreamede, jeg ved ikke hvor mange af jer, som egentlig havde set det, men der tjente vi en masse. Jeg var nede og mine rigtig, rigtig meget. Jeg ved ikke, hold op det. Vi har altså minet en hel del, og det er super cool. Meget af det her kommer vi til at bruge til eventuelt noget i fremtiden. Jeg ved det ikke helt. Men vigtigst af alt, så kom vi altså til at klare en af dem her olympiske lege opgaver. Og det er den her rekord for flest diamonds minet på en time. Og der fik vi altså 163, hvilket er totalt sindssygt. Det er rimelig godt gået, synes jeg i hvert fald selv. Nu må vi se, om der er en af de andre, der kommer til at slå den sådan lige umiddelbart. Derudover er der ingen, der har slået mig endnu med den her Elytra-bane. Men jeg tror, at der er nogen, der kommer til at slå mig snart. Der er i hvert fald en, der har fået en okay tid her i hvert fald. Der er en med 50 cent. Måske var det ikke en reel tid. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg tænker i hvert fald lige, vi skal prøve op vores nuværende. Så hvis vi gør 3, 2, 1, og så er vi afsted ind her. Øj. det er altid den der ring, der man fejler ved. Jeg ved ikke hvorfor, enten så... Ja, jeg er ikke særlig god til det i hvert fald. Så hvis vi lige lægger det ind igen. Vi tager lige anden forsøg og sidste forsøg her. Boom. Ind her. Ind her. Øj. Ind der. Ind der. Ind der. Øj. Vi skal ned her, når jeg... Og vi har ikke de her, den der Totem of Undying, så det er faktisk lidt skræmmende det her. Oj. Oj. 63, men var den hvad var min nuværende? 51. Og vi fik 53 her. Ej, okay. Men jeg spillede den også lidt mere sikkert, vil jeg sige, fordi at jeg har ikke en Totem of Undying, og jeg vil altså ikke dø til at smadre ind i en af dem der. Jeg tror ikke, har festaben, han har ikke fyldt sin shop overhovedet. Det er ikke særlig godt. Men vi har også nogle andre ting. Vi kan faktisk lige starte ud med, jeg har jo tilføjet nogle ting med min shop. Lad os se, der er faktisk nogen, der har købt 2 stacks kød, og det er kun for 64 kul, eller en diamant, hvis man har lyst til det. Så det er meget fint. Jeg har virkelig brug for kul. Og vi har 5 diamanter. Jeg tror, det er Shady, der har betalt det. Og så har vi også 4 diamanter fra en Elytra. Okay. Jeg troede aldrig, jeg ville sælge en Elytra. Jeg tænkte, alle havde det inde på serveren. Men tydeligvis ikke. Derudover har jeg lavet et lille tilbud herinde. Køb 10 stacks for 1 netherite. Og det er fordi, at jeg mangler altså stadigvæk noget netherite. Jeg mangler faktisk 4 styks, og jeg ved ikke rigtig, om jeg gider at ned og mine efter det. Så nu håber jeg, at der er en eller anden, der har brug for en masse uld på et eller andet tidspunkt, og så vil lige betale med en netherite ingot. Det kunne altså være rimelig vildt. Vi skal også over til vores base, fordi jeg har faktisk endelig fået fat i et nametag. Jeg traded med nogle villagers, og endelig så kan vi simpelthen navngive min muldyr, lad os se her, Ella, ikke? Er det ikke det, der står på skillet? Jo, Ella der, perfekt, så har vi altså det, og så har vi, Lars er her stadig væk, men jeg tror, der er noget tragisk, er vist sket for Springer. Jeg tror faktisk, at Springer døde af festabens prank, altså det her vand. Jeg tror, den endte med at drukne. Så jeg tror, vi har mistet Springer, men jeg tror ikke engang, at Lars er klar over det endnu. Så det er lidt komisk. Så må den Lars overhovedet nogensinde finder ud af det. Vi bor ikke rigtig de her dyr, eller heste og muldyr. Jeg har stadigvæk nogle ting liggende fra min TNT-prank inde i det her muldyr. Jeg tænkte, det var lidt vigtigt at endelig få et navn på mit muldyr. Så jeg er i hvert fald meget tilfreds. Og så skal vi også over til spawn igen. Som I måske har set på titlen, så har jeg fundet noget vældig, vældig interessant. Fordi mig, Laust og Shady havde i starten af Prank Wars meget intern krig imod Kong Keen og den mandige el. Og vi mistede
en masse diamanter og en masse andre gode ting, fordi de selvfølgelig fandt vores hemmelige rum med alle vores vigtige ting. Vi kan lige prøve at gå ned her. Okay, der er også en eller anden, der prankede os med kyllinger. What? Okay. Det virker... What? Det her, det er... Okay. Jamen, ja. Hvem er det? Hvem har pranket os med kyllinger? Skriv det ned i kommentarfeltet. Det kunne faktisk være cool nok. Okay, vi smider lige nogle af de her æg væk. Der er også en base rating. 1 ud af 10. Er vores base så grim? Ej, det synes jeg ikke. Ej, det her, det er næsten den bedste base. Og vi har stadigvæk en masse ting herinde, faktisk. Men jeg tror ikke, vi har det... Jeg tror ikke, vi kan bruge det til noget. Der er faktisk en masse kul. Okay, det tager vi med. Det tager vi med. What? What? Det er jo mega fedt, det her. Og så har vi også en masse af det her deep slate. Måske skal vi bruge det på et tidspunkt. Vi har en masse. En masse af alt muligt, faktisk. Ja, jeg ved ikke, om vi nogensinde får brugt det. Og jeg tror også, det er første gang, jeg har været nede i den her base i... Jeg ved ikke, hvor mange uger. Det er godt nok ikke den yndigste, men en fin starterbase. Lad os lige få... trappe nogle af de her kyllinger, så vi kan komme herned. Fordi det her, det var jo vores hemmelige rum, vores hemmelige sted, vores super duper hemmelige top secret kiste var jo ligesom her, og vi havde en masse diamanter herinde til at starte med. Men det ser det altså ikke rigtig ud til længere, og jeg var egentlig taget lidt på jagt efter, hvor vi har gjort af dem. Og så huskede jeg jo, at Comkeen og... Og hvad er det? Det er Damandi L. De stjal det jo fra os. Men hvor? Jeg ved, de har gemt det under vores base et eller andet sted. Fordi at vi fik en fin besked med, at det var gemt et eller andet godt sted ved vores base. Og da basen alligevel er under jorden, så tænker jeg, at den er under eller ude i en af siderne. Jeg kan ikke finde ud af at klatre ind her. Okay, vi tager altså bare lige og smadrer ind her. Hvad står der her? Brugvognsforhandlerne var her. DME og Comkeen. Nå ja, det var det, de hed dengang. Okay, lad os lige se. Kan vi lige få det der store billede igen? Sådan der. Perfekt. Og så har vi... Hvad er det her for noget? Så er der også bare rustning her. Ja, okay, det er ikke særlig godt. Nå, men jeg har faktisk allerede været lidt i gang med at lede. Og jeg har faktisk allerede fundet det her rum. Og nu kan vi lige prøve. Hvis jeg står her, hvor vil I så tro, at den var henne? Det tog mig lidt tid, men det overraskede mig. Egentlig taget ikke, da jeg faktisk fandt ud af det. Fordi man kan allerede se det her. Man kan se, at der er blevet minet noget her. Og hvis vi tager og fjerner de her to, så kommer vi simpelthen herned. Og her er det velkommen til The Vault. Her beskytter vi dine diamanter mod betaling, dyrt og sikkert. Afmeldingen koster, at alt ukrudt er væk fra vores bjerg. Og det er jo Shadys opgave, kan man jo sige. Alt det ukrudt der, det er der altså stadigvæk. Det er ikke særlig heldigt for Shady. Men de er ikke kommet med nogen trusler. Det her, det er nok en måned eller to siden, så de har ikke været særlig... De har ikke troet os mere end det her. Men det her, det er selvfølgelig også en del. Prøv lige at se alle de her diamanter. Hvis vi lige tager... Det er 2 stacks og 18. Det er... Hvor mange dias er det lige? Det er jo helt vildt. Det er 146 eller sådan noget. Det er jo sindssygt meget. Det er næsten lige så meget som med mine på den der team der. Okay, det er vildt. Men her har de i hvert fald deres banner også. Deres velkommen til The Vault. Altså, det lyder helt farligt. Jeg tænker i hvert fald, vi skal op herfra igen. Har vi ikke... Vi skal lige have nogle blokke. Sådan der. Endelig skriv os i kommentarfeltet, ved I, om de har gemt andre ting ved vores base? Det ved jeg faktisk ikke. Det tog mig lidt tid at finde det her, men jeg tror ikke, de har mere gemt. Nu skal vi lige have fjernet det her, så vi kan komme ud.
tror det i hvert fald ikke. Vi har også stadigvæk det her hemmelige område herinde om bagved, men jeg tror ikke, det fører videre til noget som helst. Vi har det ned til, hvor vi laver, hvad hedder sådan nogle banner, tror jeg det er. Det var vores lille startersted for at lave banner, hvilket var ret cool. Vi har i hvert fald fået alle vores diamanter tilbage nu, og vi skal altså tilbage til basen. Vi kan faktisk prøve at lave dem om til diablokke, og så se, hvor meget det egentlig taget er. Fordi det er godt nok mange diamanter. Måske burde vi lave en rigtig vault, altså en eller anden base, eller ja, det ved jeg ikke. En eller anden bank, hvor vi bare har sikkerhedskode på, og det hele. Og så, det kunne faktisk være rimelig cool. Lad os se her. Vi tager bare og laver det alt sammen om, og det er altså 17 diamond blokke. Lad os smide det ind her, og så mener jeg faktisk også, at vi har noget nedenunder. Hvor mange diamanter har vi så i alt? Jeg har også det her herinde, og en masse emerald blokke. Lad os se, har vi ikke... Jo, vi har en stack og 34 her. Lad os se, det er 11 blokke mere. Vi er på 28, og så lidt til over os. Lad os se her, hvor var det? Det er jo vanvittigt. Det er virkelig sindssygt. Vi er rimelig rige. Og derudover så kan vi også lige lægge alt det her kul ind. Og så lige lægge det sidste ind her. Vi er rimelig rige. Så jeg tænker faktisk, at vi meget, meget snart skal have lavet en eller anden sikkerhedsbase. En bank eller et eller andet, hvor vi laver en kode til. Og så, eller måske laver sådan et kort. Men bestemt kode, så det er kun et bestemt kort, der virker med den her bestemte kode. Det kunne være rimelig cool at lave et eller andet sikkerhedssystem. Måske lave flere. Jeg ved ikke, der er i hvert fald rigeligt med muligheder. Og så er faktisk en af vores andre ting blevet fundet. Judex, som faktisk også er online. Jeg tror, han står FK. Men over ved hans base, så på hans livestream, så fandt han... Min hemmelige base, og det konfronterede han mig med. Og jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal gøre nu med basen. Jeg ved ikke, om vi skal lave videre på den. Og så lave et nyt hemmeligt rum, som man så ikke kender til. Det kunne man jo egentlig så godt. Lad os lige se her. Basen ligger jo lige hernede. Lad os se. Lige her. Der. Oh. Lad os lige komme ned. Og jeg ved ikke, har han taget nogen ting? Vi har også en masse quartz. Altså, vi kunne bruge alt det her til et eller andet. Men skriv det ned i kommentarfeltet. Hvad skal vi bruge den her hemmelige base til? Og så tænker jeg helt sikkert, at vi kommer til at bruge det til et eller andet. Men hvad? Det har jeg ikke lige en anelse om lige nu. Og derfor har jeg altså brug for jeres hjælp. Vi har altså stadigvæk en masse indgange. Både ned til hans kyllingefarm. Og ned til Emil Triers lille base hernede. Så der er frit at gøre med. Og så mener jeg, at herinde... okay, vi har en rimelig hurtig pickaxe. Her, der har vi altså også vores prank-idéer. Oversvømmelses prank, obsidian prank, vulkan prank. Okay, det er rimelig vildt. Jeg tænker i hvert fald, i en af de kommende episoder, så kommer vi til at udvide den her liste. Også, så hvis jeg har nogle idéer til pranks, skriv dem ned i kommentarfeltet. Og så kan det være, jeg vælger jeres. Hvem ved, vi skal i hvert fald have lavet en eller anden indgang ind til det der. Og så kan vi måske køre basen videre derindfra. Jeg ved ikke, der er i hvert fald rigeligt med muligheder. Skriv det endelig ned i kommentarfeltet, hvad I synes. Og hvis jeg vælger jeres idé til både prank idéer, men også hvad vi skal gøre med den hemmelige base. Så skal I nok få et lille shoutout, hvis jeg vælger jeres kommentar. Men det var egentlig taget det for den her episode. Ikke super lang episode. Jeg har rimelig travlt for tiden, men jeg synes selvfølgelig, der skal komme lidt videoer ud til jer derude. Og hvis I ønsker flere Prank Wars videoer, så husk at gå ned og smide et kæmpe like. Det vil i hvert fald værdsættes en hel del mere, end I tror. Og ellers er der ikke meget andet at sige, end vi ses næste gang. Hej alle sammen.